Nej. Nå, jeg stadig hjemme. Løb! Skal jeg starte, eller? Ja, du gør, jeg vil gerne starte. Jeg starter. Ja. Det der, hvor den er tæt til. Det er tæt. Det er det dig. Nej, jeg så en, jeg gør det. Det kunne det her. Nej, lad mig gøre det. Nej, det er fandme fejl. Så kan du kraftedeme komme i gang, kan du? Åh, satan, jeg tror, det er Michael, du skulle se det herfra. Michael, han kom med hovedet ned først. Svans. Den skal hoppe. Så, hvem hopper nu? Nico, så Søren. Ja. Nico. Prøv at se, han er helt stor. Prøv at se, han står af. Han slog sig selv i se, han slog sig selv. Fuck, jeg har fået mørk på det her. Det kan Søren op. Jeg tror sådan, han skal. Peter, kom så. Kom så med. Søren, det så fandme godt ud. Jeg tror, Fanden, Nikolaj, du ødelægger billigt. Jeg knipper den, ja. Okay, kom nu. Det så godt ud. Du låser dig selv i siden, eller sådan et eller andet. Du baller. Godt, Michael. Han er alt for høj. Så er det Peter. Peter og Jeppe mangler. Seriøst, du skal se det herfra. Nikolaj, han kom sådan her. Det ser godt ud her. Peter, okay. Kom så, Jeppe. Jesper, det er dig nu. Jeppe, kom nu i gang. Jeppe og Peter mangler. Peter, lad os være. Kom nu. fuck, jeg lader lige. Han har jo det på så store ben. Hold lige her. Fuck, kom nu. Du skal gøre det i t-shirt. Skal jeg gøre en t-shirt? Ja. Kom så, pas på, Peter. Prøv at springe over med lukket. Ja, få gagen, Nikolaj, jeg kan ikke se. Lukket, eller hvad? Hvad fanden skal jeg tage? Den længste. Her, Valle, du gør det bare her. Bare her. Ja. Nej, der. Få gagen. Søren, du skal seriøst. Søren, du skal se det herfra, det ser super fedt ud, når folk vælter. Så må du lige på Peter. Han er jo gitar, for vi alle sammen står på stribe og springer over. Ja, kom nu. Jo, kom nu. Michael, så er du her. Peter, det er dig, der mangler. Okay, kom så bare alle sammen. Vi er alle sammen på række. Jo, alle sammen på række. Alle sammen på række, det ser fedt ud. Kom så. De siger, kom nu op på rækken. Op på dig, Ben. Du har lange ben. Nico, kom nu. Alle sammen på række. han mangler. Nej, vi skal lige have pæde til at gøre det. Kom nu, Peter. Så kom nu, Peter. Kom nu bare en gang. Kom nu bare, Peter. Ja, så gør han den her i luften. Han er helt mudder her, fordi han smadrer. Kom nu, Peter. Du har mudder hele krødderen, Nikolaj. Peter, kom nu. Og Søren, du kom sådan. Ja, kom nu bare. Fuck, det gjorde hårdt, det her, mand. Kom så, lastbil. Kom nu, Peter. Kom nu, din brandbil. Kom nu, Flemming. You taking valuable time. Peter, kom nu! Kom så, Lasse. Lasse, ned med bukserne. Lasse, prøv at have hvor i underbukser. Okay, så gør det sammen. Hold hende af. Prøv at se på hovedet. Ej, så om Peter, du glider bare ind i den. Man kan bare se det andet derovre. Jeg glider foran. Tager det nu, Lasse. Peter, han løb bare ind i det. Kan vi tage den sidste på række? Nej, vi mangler Peter, kan du tage den slow? Kan du tage den slow? Kom, Lasse, du mangler. Lasse, du mangler.
Lasse, du mangler. Den der, den skal så meget ind på YouTube. Ja. Lasse, du mangler. Kom så, Lasse. Jeg skal lige tage på, siger man. Og Facebook. Peter, jeg tror, det gjorde mere ondt, hvis du landede deromme på den anden Ja, side. Peter, jeg er Kæft, hvor så det godt ud. Jeg var så bange for, at jeg ikke fandt jeg var så bange for, at jeg ikke fik det med. Så er der en Nikolaj, du er ikke klart til fødsel. Han ligger sådan en vandværk i luften, og så skal han bare hovedet for at siden. Så ved jeg godt, at han fik Der, hvor du har lyst til. Kom bare. Nej, der hvor det er tæt, Der, hvor det er tæt. min arm. Jamen, lige her. Der var lige ved siden af bremsemærket. der er ingen chance for, at vi griner mere end egen, vi gjorde Peter. Nej, stille herom, så er du forfaldt med, når han hopper. Nej, det var der, det er lige meget. Kom, Lasse. Det var, jeg er 20, Peter, du var... Jeg tror, han når det. Det er også snyd, han vejer ikke så meget. Sidste på række. Nej, jeg hopper. Nej, Andreas. Kom nu bare. Hvem tør? Hvem er mænd? Så Peter. Okay, kom nu. Hvem er mænd? Okay. Kom nu. Thielsen, Michael, Jeppe og V, I tør godt. Nej, jeg skal fandme ikke over igen. Thielsen og Michael og Jeppe, I tør godt igen. Andreas, vi... Andreas, skal vi ikke komme og se den? Jamen, jeg skal lige have en på række. Det ser fedt ud. Måske. Jo, okay. Hvis I lige tager en på række, så prøver jeg selv bagefter. Jeg vil gerne. Kom nu, hvad? Jeg fucking har faldet så mange gange og bare ødelagt. Okay, tag en kan jeg sagtens. Hvor tæller man? Det er tæt. Det filmer. Andreas, han hopper fandme så højt. Prøv at se hans bukser, hvor bløst de er. Andreas, hvis den der hvide en Der var det helt tæt. Jeg ved, Andreas han får vores. Du glæder. Nå, det er jo ikke sjovt. Jeg kan ikke løbe i de her bukser. De står på sådan her. Final cut.